Jeg har også ret til at låse døren op ind til en rockerborg, hvor der sidder fire fede rockere rundt omkring et bord med en underkop fuld af coke, og så bare sige, hvad så, bøsserøv? Hvad er det? Er det mel? Er det en stor bagedyst, I har gang i? Eller er det talkum til jeres mandepatter, der så ikke klister fast på den der fede dunk, der ligger hen over jeres lår? Jeg skulle hilse fra Tyre Frank og sige, hun gerne vil have sin veste tilbage. Det har jeg ret til at sige, men jeg må forvente, at det har en konsekvens.